Velkommen til Skanderborg og Skanderborg Slotskirke. Ja, mit navn er Jørgen Lorentzen. Jeg er sognepræst her ved Skanderborg Slotskirke og ved Skanderup Kirke. Det er sådan, at Skanderborg by har sit navn fra de to kirker her. Skanderup var det oprindelige, så bygger kongen borg ved Skanderup, og det er bynavnet Skanderborg, borgen ved Skanderup. Og jeg er præst her i en by, som har 14.000 i sognet, så vi er et stort sogn med 4 præster. Vi har også landsbyen Sølund, hvor vi har en institutionspræst. Skanderborg sogn kan føre sin historie langt tilbage, og det kan det hus, vi står ved også, Skanderborg Slotskirke, som er en lille del af det store slot, der engang har ligget her på Skanderborg Slotsholmen. Vi er egentlig på en ø. Slottet har sine rødder helt tilbage til Valdemarstiden, 1212. Der byggede Valdemar tårn på øen her. Det var selvfølgelig en form for fæstningsværk, men det var også et sted, han kunne opholde sig. Og her fra udgik mange jagter. Det har især været det, kongehus har brugt stedet hertil. Det har været, når de skal på jagt i de store skove omkring Skanderborg Sø, Mossø og hele området her. Valdemar kan vi fæstne på landkortet og tidshistorien på den måde 1212, at der ligger visen om dronning Dagmar. Sagen er den, at kong Valdemar er på jagt i Skanderborg-området her. Han har taget ophold på slottet, det hvide tårn, som vi kalder det. Det var det, der var her. Og så fortæller visen, at dronning Dagmars dreng, Karl Riese, havde taget ridturen fra Ribe til Skanderborg for at hente kongen. Dronning Dagmar ligger syg i Ribe. Og det er jo gerne en historie for konfirmander, fordi Karl Riese, det var ikke dronningens søn, men hendes tjenestedreng på en 13-14 år, der har taget turen til Skanderborg. Kong Valdemar aner straks uro, da han ser Karl Riese komme ind igennem dyrehaven hen mod slottet. Han pakker tavlebordet sammen, som der står i visen, og går ned til Karl Riese og hører, at dronning Dagmar ligger syg i Ribe. Så tager de det vilde ridt med 100 ryttere på vej fra Skanderborg ned til Ribe. Og jeg fortæller gerne, at undervejs der falder de professionelle ryttere jo fra, sådan fortæller visen. Og da de kommer til Ribe, så er der kun kong Valdemar og dronning Dagmars dreng tilbage. Det er dem, der har klaret den hårde tur, og knægten har jo klaret den for anden gang. Og kong Valdemar når dronning Dagmar på sygeleje i Ribe. Der har vi for første gang Skanderborg på landkortet. Så kommer de her som ikke så meget. De kommer her kun, når de skal på jagt. Men så kommer vi hen til reformationstiden. Og der vil Frederik den anden, han vil flytte til området her. Jeg tror egentlig, at han efter svenskekrigen er blevet godt træt af adelen i København. Og han forlægger så residensen til Skanderborg. Han har egentlig tænkt, at han skulle bo ude på Øm Kloster. Og der lige efter reformationen 1536, der var der jo god plads ude på Øm Kloster. Og der var mulighed for at være der. Der var nogle enkelte munke tilbage sikkert. Men skolevæsen, sygehus og alt det var jo ødelagt efter reformationen på det sted. Og kongen tager derud, men erkender så, at her er for fugtigt, her er for dårligt, det er forfalden. Og så kommer han i tanke om, jamen vi har jo et sted inde på Slotsholmen. Og derinde, der kunne vi da bygge en ordentlig renaissanceborg. Og så vælger han simpelthen at bryde Øm Kloster ned. Sten for sten, fag for fag, tag, vinduer, døre, det hele. Og så sejler de ned af Tonning Å og sejler til Slotsholmen her. Og så bygger de renaissanceslot. Og det er mægtigt stort, det renaissanceslot. Måske ikke helt så stort som Koldinghus, men dog har det størrelsen. Det vi står nu ved, det er det, som i dag er kirketårnet. Men det er egentlig tilbage flankeringstårnet på det yderste fløj, at den ene fløj er slottet. Her har vi kirken tilbage. Vi har borgkælderen. Det var der, man kom med varerne, når der skulle være fest på slottet. Så kom de med varer fra Aarhus, sejlende til Aarhus, og så kørte de det sidste stykke til Skanderborg Slot. Og ovenover, der var riddersalen, etagen ovenover, og så ovenover igen, i tredje etage, tredje stokværk, der var sovegemakker. Og så var bygningen her ellers dobbelt så lang. Der har været et stort fordelingstårn midt i her, som er væk. Og så har der været i tre etager hele vejen hen den vej. Og så har der været udbygget op til Valdemars Slot, som stod midt op på Slotsbank, der hvor Frederik den 6. nu gæster i dag. Så det har været et rigtig stort renaissanceslot.
Da vi får indviet kirken, så er vi hen ved 1572. Det årstal, det kan vi festne derinde, så vi kan gå ind i kirken og se, hvordan den er. Men nedenunder, der har vi den gamle borgkælder, som vi i mange, mange år har brugt som begravelsesplads, begravelsesrum, fordi vi kunne ikke komme op i kirken og holde begravelse. Det har nu ændret sig. I dag, der bruger vi krypten, som vi kalder den. Den gamle borgkælder bruger vi nu dels til kirkekaffe, men der kan stadigvæk være rundnedsættelser, der kan stadigvæk være begravelse fra rummet af. Men ellers så er det vores ekstra rum. Men lad os bare gå ind i kirken og se det smukke rum, der er derinde. Ja, så er vi på vej ind i Slotskirken. Ovenover døren, der flankerer Frederik jo med sit våbenskjold. Der er ingen tvivl om, hvor enevoldskongen han får sin magt fra. Den kommer fra himlen af. Så selvom man kan sige enevoldskonge, så skulle kongen jo alligevel stå til regnskab for vor herre. Og det flankerer han meget fint i sit eget våbenskjold, som også findes flere steder inde i Slotskirken. Der har vi også rigsvåbnet og det hele. Så vi er på vej ind i kongens hus. Oprindeligt så har den sten nok siddet over indgangsporten til selve Skanderborg Slot. Nu er den altså flyttet herud, for det er der, vi kommer ind. Kom indenfor. Jamen altså, mit navn er Jørgen Højland Lorentzen. Jeg kommer fra Sønderjylland, og det røber mit mål jo. Det er fordi, jeg er gift med Gyda Tams, som også er sønderjyde. Og det betyder, at vi derhjemme snakker sønderjysk. Vi kan ikke lade være. Når vi kommer i byen, forsøger vi at tale noget, der ligner rigsdansk. Men derfor bliver min accent aldrig anderledes. Det har folk også lært at leve med. Nu er vi så heldige, at vi i byen her også har en meget kraftig grænseforening, stærk grænseforening, så der er mange sjove ting i Skanderborg. Jeg er egentlig uddannet som radio- og tv-mekaniker, fjernsynstekniker. Har udlært ned i Sønderjylland ved Sølsted. Og så har jeg arbejdet for Civilforsvaret i et års tid. Været over i bunkeren over i Bernstorffparken og lavet radioudstyr. Men det har hele tiden ligget, at jeg kunne godt tænke mig at vide noget mere om det med kirke og kristendom. Der var en sådan, der var færdig med reeksamen, så havde jeg læst de bøger, der skulle læses. Men det viste sig, at der var alligevel nogle flere. Og da jeg så boede i København, så kom jeg sammen med en derovre, som er i familie med, og som begyndte at lære mig latin. Og det var jo med henblik på, at jeg så kunne tage en gammel klassesproglig studentereksamen. Og det gjorde jeg så på Ronde Kursus. Fordi hvis jeg kunne finde ud af det, så kunne jeg vel også finde ud af at læse teologi. Og så blev jeg indskrevet på Aarhus Universitet, og har så læst til teologi der. Jeg var så heldig, at jeg i min studietid kom i menighedsrådet inde på Langnæs. Og det faldt sig så enormt så meget heldigt, at lige da jeg var ved at være færdig med studiet, så manglede det en præst på Langnæs. Og de havde mod på at vente på, at jeg lige gjorde mit sidste speciale færdig. Og så blev stillingen genopslået, og jeg fik en appelsin i turbanen. Det var rent foræring. For nu kunne jeg blive præst i det sogn, hvor jeg havde boet hele min studietid, og vi kunne få lov til at flytte i en præstegård. Op fra et skønt kvistlejlighed, vi havde, lige i nærheden af Langnæskirken, flyttede vi så over på Dyrehavevej, hvor sognet har sin præstebolig. Og det var et skønt sogn at være præst i. Der var mange ældre, og de var meget overbærende og meget tålmodige med den nye unge præst. Så jeg fik en rigtig god baggrund i Langnæs. Det var jo en helt ny kirke. Der var ikke ret meget historie, fordi hele Langnæs sogn blomster lige op. Kirken og husene og det hele i løbet af 10 år. Så kirken har den alder, som husene har der. Og som menneskene havde på det tidspunkt. Det sidste år, jeg var der 7 år, det sidste år, der havde vi 2 konfirmander til 2 præster. Det siger noget om, hvordan fordelingen var. Og så opdagede jeg Skanderborg. Og jeg tror egentlig også kun, at jeg skulle være i Skanderborg i 7 år. Men det her, det var alle tiders sted. Skanderborg er alle tiders by.
og kirkerne har hele det historiske vingesus, som jeg godt kunne savne. Og nu har vi boet i Skanderborg i 21 år, i en herlig gammel præstegård fra 1740. Det er jo selvfølgelig en pligt at bo der, men jeg har taget pligten på mig, og kan da bære den så nogenlunde. Det er også et skønt sted med de to skønne gamle kirker, vi har. Skanderup Kirke, som er den ældste i byen og lægger baggrunden for byens navn. Og så vores slotskirke, som kun er de godt 400 år. Så er vi i gang med nogle nye projekter. Vi har en kirkecenter op ved Skanderup Kirke, som blev bygget i 1989. Og nu er vi så i gang med et nyt kirkecenterbyggeri op i Højvangen, hvor vi så også på sigt skal bygge en ny kirke. Det er ikke sikkert, jeg når at være med til indvielsen af kirken. Men det er dog på vej, det projekt, og kirkecenteret bliver nok færdig næste år ved efterårstid. Det er skønt at være præst. Der findes ikke noget, der er bedre. Jeg har selvfølgelig også fritid. Og nu er vi så heldige, at præstegården ligger sådan, at haven går lige ned til Lillesø. Og der har vi så fået en lille båd liggende nede, så vi kan sejle igennem Dagmarbro og komme over på Storsø og helt over til Hylkehav. Så jeg sejler selvfølgelig en del i min fritid. Det er skønt, når man har de muligheder. Jeg er egentlig også radioamatør, men det får jeg ikke gjort så meget ved. Men jeg har licens og det hele, så jeg kan godt genoptage det. Jeg er også med i en masse af foreninger her i byen. Skanderborg er jo en by velsignet med masser af foreninger. Jeg har været med i Grænseforeningen, jeg er med i bestyrelsen for Skanderborg Museum. Jeg engagerer mig lidt i Rotary. Jeg forsøger at være med de steder, hvor menneskelivet leves, og blande mig i så meget som overhovedet muligt. Man har også fritid. Da det så bliver sognekirke, så skal der selvfølgelig være forudsætningen for at være med i kirken, er jo dåben. Så der skal selvfølgelig en døbefond ind i kirken, for at det kan være en rigtig sognekirke. Og det er Bindespøl, der laver tegningen til den her døbefond, som bliver sat ind i Slotskirken. Og så er det en rigtig sognekirke. Nu kan vi holde gudstjeneste her for sognet, vi kan holde barnedåb her for sognet, vi kan holde aldergang her for sognet, vi kan sågar holde bryllup og begravelse her fra sognet. Det er jo sådan, at indledningen til dåbsritualet er nøjagtigt den samme som indledningen til begravelsesritualet. Lovet være Gud og Herres Jesu Kristi Far, som i sin store barmhjertighed har genfødt os til et levende håb ved Jesu Kristi opstandelse fra de døde. Den tilsigelse, den begynder vi livet med. Og det er klart, at det bruger vi også som afslutning på det her liv. Og pointen er jo så den, at vi begge gange er ved døbefonden. Det var derudfra, vores liv begyndte med de tre håndfulde vand. Når vi så skifter elementerne ud til de tre skålfulde jord, så skal den velsignelse da gentages, fordi den binder vores liv sammen. Det er jo sådan, at når vi kommer ind i livet, så er der faktisk kun én ting, vi er sikre på, vi skal ud herfra igen. Hvad der ligger imellem de to punkter, det er jo det, vi må bakse med i vores menneskeliv. Men det er det da godt at vide, at livet, det er begyndt med en velsignelse. Det er begyndt med Guds velsignelse. Du er god nok, du skal ikke gå og skabe dig. Det har vor Herre gjort. Du er Guds barn. Og den velsignelse kan vi da godt have brug for at få gentaget mange gange i vores liv. Men det er da også meget stærkt at gentage den allersidste gang, hvor vi skal bæres fra rummet af. Og tager man det symbolsk en dag, så er det jo sådan, at vi bæres i kirke, og vi bæres fra kirke. Forhåbentlig den rigtige rækkefølge, at det er forældrene, der bærer barnet hen i kirken til dåb, og det er børnene, der bærer forældrene fra kirken, når det er deres tur. Sådan skifter slægterne billeder, og sådan skifter vi vores omsorg for hinanden i kirken. Og det må vi godt holde hinanden lidt fast på, at vi har omsorg for hinanden ved livets begyndelse og ved livets slutning, og så alt det, der ligger ind imellem. Sikke en fest, der så bliver. På de forreste stolegavle her i Slotskirken, der har vi rigsvåbnet, og det er selvfølgelig ikke tilfældigt. Det er, da Frederik den anden kommer hertil, så er det hans våben, vi har. Og han er jo ikke alene konge over Danmark. Han er konge over Norge, Sverige og Færøerne. Han er konge over Gotland. Han er konge over Sydslesvig. Og vi har de tre unionskroner siddende her. Så det er en konge, der vil noget. Han er konge over hele den nordiske union på det tidspunkt. Så derfor har vi alle de der ting i rigsvåbnet fra den gang af. Så piller man så
de enkelte dele af rigsvåbnet ud og sætter dem på hver eneste stolegavl, så de kommer herned af alle de dele, som hører med i kongeriget på det her tidspunkt. Der får vi så også kongens valgsprog og årstal ovenover i stolegavlene. På det tidspunkt, hvor Frederik den anden kommer hertil, der er hofsproget, det er tysk. Og derfor har vi kongens valgsprog stående her for toppen af stolegavlene på tysk. Mein Hoffnung zu Gott allein. Jeg sætter alene mit håb til Gud. Og så anno domini, og så kommer årstallet 1572. Så har vi placeret det tidspunkt, hvor kapellet bliver indviet. Så er det kapel for Skanderborg Slot. Det er ikke sognekirke på det her tidspunkt. Sognekirken, det er Skanderup Kirke, den gamle hvide middelalderkirke fra 1200-tallet, som ligger op midt i byen. Men det er en anden historie. Der bor byen også op. Men her, der er hoffet 1572. Kongens valgsprog, Mein Hoffnung zu Gott allein, står i toppen af stolegavlen derovre, fordi det kunne kongen se fra sin egen loge. Der ligger måske et lille drilleri gemt i den anden side af kirken. Fra herover, der står der i toppen af stolegavlene, Treu ist Wilbreit allein. Og det kan man tolke på forskellige leder. Det kan oversættes med troskab er en sjælden dyd, at han vil sige til dem, troskab er en sjælden dyd, eller min hund Wilbreit, min jagthund Wilbreit, er måske mere tro end den kære adel, som han ikke havde det helt godt med efter svenske krigen. Oprindeligt så sad prædikestolen jo altså ikke oven over alteret. Teologisk er det også en uting at placere en prædikestol oven over alteret. Prædikestolen, det er der, hvor præsten står, når han kommenterer og udlægger teksten. Alteret er det sted, hvor vi får forkyndt både evangeliet, men også hvor vi er, når vi fejrer nadver sammen og genopretter fællesskabet sammen. Så det er en uting. Prædikestolen er ved siden af. Men nu skulle det jo være en rigtig slotskirke. Oprindeligt var det et kapel, som sagt. Og jeg har også samtidig koketeret lidt med, at da jeg kom til Skanderborg, troede jeg, skulle være slotspræst. Det viste sig bare, at slottet det var væk. Det var blevet revet ned i 1767. Slotskirken det var også så som så. For nok var det blevet en sognekirke, men slottet var der jo ikke mere. Og oprindeligt så havde det slet ikke været en kirke, men en kapel. Så det med at være slotspræst, det er så som så. Men jeg fandt ud af, at her i byen sætter de præsten højt. Og derfor så har de løftet prædikestolen fra pladsen mellem de to vinduer og sat den op ovenover alteret. Det er et træk, man har set i andre slotskirker, og det er selvfølgelig derfra, de får ideen, nu skal det være rigtig slotskirke, og ikke kun et slotskapel. Og derfor flytter de så prædikestolen derop på den balustrade, hvor kongen er kommet forbi, oprindeligt kommet op fra riddersalen, gået bagom her, og så over i logen, dronningelogen og kongelogen, som sad derovre oprindeligt. Heroppe ved prædikestolen har vi så også der årstal igen, anno domini 1572, står der lige oven over prædikestolen. Så vi har tiden festnet her. Den er istandsat i 1949 igen, kan jeg se, fordi der havde man en stor renovering af slotskirken. I 1949, det var en renovering, der tog mange år. Og der krigede man med Nationalmuseet dels om logerne. Man havde faktisk lyst til at smide dem helt ud for at få lys ind i kirkerummet. Men det blev forpurret. De fik dog lov til at flytte logerne, sådan så de to vinduer heroppe de blev frie, så der kommer lys ind. Prædikestolen blev malet op, og det hele blev sat i stand her. Man vælvede også kirkens loft ved den restaurering. Oprindeligt var det et fladt loft. Men her vælvede man loftet, så det kommer til at fremstå som et flot slotskirkerum. I forbindelse med kirkens 400-års jubilæum, der ville man jo gerne gøre noget særligt i slotskirken. Dronning Margrethe var med til jubilæet, og man havde fået den fine tanke, at det skulle være Jens Nielsen, der havde lavet et maleri til Skanderborg Slotskirke. Der var nogle lange forhandlinger om, da man var oppe at besøge Jens Nielsen flere gange for at finde ud af, hvad det var for et billede, man skulle bruge. Nogle af de billeder, man kom med, blev også underkendt. Men så fandt man korsfæstelsen. Og den havde man stående i slotskirken forskellige steder i en prøvetid, fordi der var jo et alterbillede i forvejen. Et meget flot Carl Bloch-agtigt motiv, hvor Jesus står ved
ja, for at sige det lige ud, han står næsten ved Skanderborg Slotskirkes døbefond. Så her kommer en helt anden stil ind i kirkerummet. Og det var faktisk et billede, Jens Nielsen har lavet 20-30 år i forvejen. Så det var et billede, han havde stående. Det passer ikke helt lige ind på pladsen her. Nu havde man haft prøveophængninger i halvandet år, og nu nærmede jubilæet sig, og nu skulle der tages en beslutning. Og ugen før jubilæet, der var præsten og Jens Nielsen og flere andre herhenne, for lige at finde ud af, om ikke det kunne komme til at hænge her. Så tog man foden af prædikestolen, og så viste sig, at billedet faktisk passede lige præcis. Det er et meget stærkt billede, et udtryk for vores egen tid. Man kan diskutere, om det passer ind i stilarten her i rummet, og det diskuterede man på livet løs dengang. Det var nærmest på kanten af borgerkrig. Men billedet kom ind, og jeg synes, jeg kommer til at holde af det. Det er selvfølgelig en knytnæve liv i kirkerummet med korsfesten så stærkt, som Jens Nielsen skildrer den her. Men historien er jo klar. Vi er ved langfredag. Solen er gået bag, men den er der. Disciplerne, de er på vej væk i vild flugt, for nu er der gået deres herre og mester så forskrækkeligt. Hvordan kunne det så ikke gå dem? Så de stikker af. Tilbage bliver to kvinder ved korset. De to Maria er sikkert. Men nogen vil vide, og den historie er der værd at få med, at Jens Nielsen har malet sig selv ind i billedet som den ene af disciplene på vej væk fra korsfæstelsen. Det var jo disciplenes virkelighed på det tidspunkt. Og derfor er det et meget stærkt udtryk i kirkerummet, fordi vi holder faktisk stadigvæk gudstjeneste på den historie. Så når præsten kommer søndag morgen, stiller sig foran alteret, kigger ned på Jens Nielsen, så kigger han spørgende tilbage. Nå præst, hvad har du så at sige på den her baggrund? Og det er på baggrund af korsfæstelsen. Men der er jo meget at sige på den baggrund, for det blev påskemorgen. Vi blev ikke i langfredagsmørke, det blev påskemorgen. Og derfor, fordi det blev påskemorgen, holder vi søndagsgudstjeneste hver eneste søndag. Sognet er her. Vi kan sovne til kirke. Så er vi kommet op i flankeringstårnet, kirkens tårn i dag. Oprindeligt så har det, vi nu er kommet op i på tredje stokværk, det har været kong Frederik den andens brevkammer. Herhen har han haft en brændeovn, en kamin, som stadigvæk står der, så han har kunnet varme sig herop. Og her har han kunnet gå igennem, ikke den lille dør, for det er en, vi har set i senere, men den helt store dør, som har været her, hvor han kunne gå lige ind i sovegemakkerne, som var inde på den anden side af det her, i tredje stokværk. Nedenunder, der har riddersalen været, og der er en dør på størrelse med det her også, lige ned under det her. Når vi er herude i brevkammeret, så kan man godt se, at der er selvfølgelig trapper ned, men det er jo bagudgangen, vi er nu ved nu. Det er nødudgangen, om jeg så må sige. For det har selvfølgelig ikke været af den her trappe, man er kommet op i gemakkerne. Det var i det store fordelingstårn, som ikke findes mere, hen i forlængelse af kirken. Der har været det store tårn, hvor trapperne har været op til alle gemakkerne. Men der har altså været en bagudgang, en flugtvej, her fra brevkammeret. Og så ned ad det, som nu er tårnet op i, trappen op i Slotskirkens tårn. Og lige ovenover, der har vi så fået klokkerne op at hænge. Der hænger to klokker ovenover, fordi da det blev sognekirke, så skulle der selvfølgelig også kaldes til gudstjeneste. Så på den led bliver det gamle flankeringstårn jo virkelig til Slotskirkens kirketårn, fordi nu er der to klokker, så der kan kaldes til gudstjeneste. Og så er vi helt oppe i toppen af Skanderborg Slotskirkes tårn. Her er lavet en genial konstruktion, som kalot på tårnet. Og det er genbrug, skal man jo huske. Her er bjælker, som er hentet ude på Øm Kloster, sejlet ned af Tonningå, og så genbrugt til at bygge den flotte tømmerkonstruktion. Nu er jeg selv tømmersøn, så jeg synes jo, det er en blændende flot konstruktion, der er lavet her. Den ligger bare på toppen her. Nu er det 400 år siden, at de er blevet lavet den der konstruktion. Jeg kan nok vide med det tømmer, vi henter mange steder i dag, om vi kan genbruge det på samme led om 400 år. Jeg er slet ikke sikker. Men altså, den kvalitet, de havde i træværket og tømmer dengang, det var noget, der kunne bruges. Det samme gælder jo
klokkestolen her, det er også gammelt genbrugstømmer. Så lad os mødes om 400 år og snakke om, hvordan det er gået med vores eget træ hen fra tømmerpladsen derhen. Her er vi så kommet ned til kanten af Skanderborg Sø. Vi står ved en underlig udgang. Det er indgangen til den hemmelige gang. En hemmelig gang, som man opdagede i slutningen af 30'erne. Og så viser det sig, at da man får den gravet ud, at det er en hvælvet muret gang, der går ind under Slotsbanken. Man kigger på de gamle tegninger, stusser selvfølgelig over, at den ikke er der. Den viser sig så at gå lige op til køkkenet på slottet. Og så kan man jo selvfølgelig gisne om, hvad den gang har været brugt til. Dels kunne den jo være blevet brugt som affaldsskakt op fra køkkenet af, lige nede i Skanderborg Sø her. Det er der ikke så meget sjov ved. En mere spændende udlægning er selvfølgelig, eftersom den ikke er med på tegningerne, at det har været en flugtvej, som kongen kunne bruge. Han kunne så have, som jeg ønsker at sige til kontinenter, han kunne have en speedbåd liggende hernede, og så kunne han lige flygte af den her vej op fra køkkenet og ned til Skanderborg Sø, væk ved på en ø. Sagen er også den, at Skanderborg Slot har været belejret. Vi har jo historien om Niels Ebbesen, der kommer fra Randers for at befri kongen, som er belejret på Skanderborg Slot, fordi han ikke har betalt sin gæld til tyskerne. Så der er en historie, en frygtelig historie, hvor Niels Ebbesen jo falder op ved Ladegårdsbakken. Der har været lavet udgravninger, hvor man har kunne se, at der er en masse ryttere, der har været i et stort slag ved Ladegårdsbakken op ved Skanderup Kirke. Så historien om, at slottet kan være belejret, den kender vi godt. Men den her flugtvejen, den er der også. Amen.